Vi har fået en masse nødder hjem på lageret i dag. Derfor har jeg den gamle, min far, med på lageret. Vi skal have lidt jokes om gode nødder og fugle. Men den er faktisk i gang med at filme allerede, så du kører bare. Er der lys nok? Der er lys nok, ja. Altså, ellers kan jeg løfte op i trøjen. Hvad kalder man det ærets bagdel? En nødudgang. Ja. Hvad drikker høns til deres julefrokost? Ikke snaps. Ja. Hvilken fugl er kendt for gliost? En kolibri. Hvad spiser, politikere op til valg? Valgnødder. Selvfølgelig. Hvad får man, når man lægger 2 nødder på jorden? Jordnødder. Hvilken høne kan ikke lægge æg? Ej, det kan jeg godt. Den rige høne. Ja. Hvilken nød ingen skal? En pebernød. Hvorfor flyver fugle sydpå? Det er de nødt til. Ej, der er for langt at gå. Men det kunne være godt. Vi skal lige have den sidste. Er du nogensinde blevet jagtet af et æren? Nej. Så er du for små nødder. Jeg håber, I synes, det var lige sjovt, som vi gjorde. Hvad for en var sjovest? Skriv i kommentarerne. Væk. Altså, du kunne godt have hængt en kalender her med nøgne damer.